Hvad så, drenge? Oh, shit. Hvad så, drenge og piger? I dag har vi en fodboldvideo, og det er en speciel i dag. Vi ser, vi har et mål. Hvor fanden er fodbold nu? Men vi skal lave en fodboldvideo i dag, og det er ikke alene. Og vi har BANAN, mandet! Vi har tre challenges med i dag med BANAN. Hvad fuck er der? Det er hvor vi skal drible det. Crossbar challenge. Hvem rammer først overlængeren i ført banandragt, vinder. Et skud. Okay, det var lort, det der. Jeg skal lige varme op. Nøj! Nøj! So baby, when you close the window. Hvis du scorer på den første, så putter jeg en banan op i næsen. Du er tæt på, mand. Ronaldo banan. Yeah. Der er ramt. Nej. Det er okay, den første, der rammer overlæggeren, vinder. Yes! No look challenge. Den der får scoret uden at se i ført banandragt, vinder. Næste challenge er blindfold banan challenge. Det vil sige, vi har en målmand. Det er Olle der til at starte med. Og så har man, så vil sige, tre skud. Og man skal gøre det blindfoldet. Bye, have a great time. It's time to banan. Banan, man, nu. Banan challenge. Den der første, hvad f*** er det her? Er det en challenge der? Hvad, what? Næste challenge. Den første til at ramme bananen i målet, vinder. Det er ikke sjovt det her. Det er ikke sjovt det her. Det gider vi ikke. Okay, jeg skyder sådan lidt til siden. Ah! Jeg ramte bananen! Nå, John, er du? Ja. Far, jeg nærede, der måske. Bro, du går ikke, for du har ramt bananen. Olle skal have en banan i røven. Nej, jeg kan ikke det. Men altså, håber I kunne lide den her bananvideo. Det var bare en lille sjov video, ikke? Ah, ikke mere. Gå ind og tjek Olle, vi har også lavet en bananvideo ind på hans kanal. Ja. Der er link i beskrivelsen til ham. I ved nok hvem er, alle sammen, hvem han er. Og jeg er glad for, at han er tilbage på YouTube, by the way. Men altså, håber I lide den video. Oh, fish! Banan. Hvad er det?